Hej Tele2. Jeg vil gerne forklare DNA-replikation, som er kopiering af DNA. Og jeg starter med at tegne den kemiske struktur af DNA op, og så forklarer jeg dens relevans, og så forklarer jeg selve processen. Okay, så nu er den kemiske struktur af DNA tegnet op. Så DNA består overordnet af vores to strenge, der peger i modsatrettede retninger. Og vores angivning af retningerne baserer på, at der i en ende vil være en hydroxygruppe på et tredje carbonatom, så vi kalder det her for vores 3' ende, og der i den anden ende vil være en fosfatgruppe, så vi kalder det her for vores 5' ende. Desuden så er det nødvendigt at bemærke, at der er hydrogenbindinger mellem oxogrupper og aminogrupper, samt aminogrupper og aminogrupper i vores nukleotidbaser, som sidder mellem de to strenge. Nu vil jeg forklare selve replikationen. Så her har jeg tegnet DNA's dobbelthelixstruktur. Her har jeg tegnet topoisomerase, som er et enzym, der former DNA anderledes. I det her tilfælde flader det DNA-strengen ud. Her har jeg tegnet helikaser, som bevæger sig i samme retning som topoisomerase, og som splitter hydrogenbindingerne mellem baserne fra hinanden mere specifikt, og derved fremkommer der en replikationsskaffel, som jeg vil tegne nu. Okay, så det her det er replikationsskaflen, og for at replikationsskaflen kan blive opretholdt, har vi proteiner, som vi kalder for SSB-proteiner, som holder nukleotidbaserne fra hinanden. Okay, så her har jeg tegnet en streng af RNA. Det bliver sat på af et andet protein, der hedder primase, og vi kalder den her RNA-streng for en primer. Og det som primeren gør, det er, at den dikterer over for et andet enzym kaldet DNA-polymerase, fra hvor det skal begynde at sætte nye baser på den frie streng. Og det er afhængigt af, hvilken retning de enkelte strenge bevæger sig. Så hvis vi her har en 3' ende, som så slutter ned i en 5' ende, så vil vores DNA-polymerase bevæge sig den her retning, og vi kalder den her, i det tilfælde, den her nederste streng for leading strand. Det, som er særligt ved leading strand, det er, at i takt med, at helikase bevæger sig den her retning, så kan DNA-polymerase bare blive ved med at bevæge sig videre sammen med DNA-helikase, og så kan det efterhånden sætte tilsvarende baser og lave en ny streng på hele den nederste leading strand. I modsætning til leading strand har vi også den såkaldte lagging strand. Og lagging strand, den er kendetegnet ved, at hvis vi for eksempel har et RNA-molekyl her, så vil retningen her jo være fra 3 til 5, fordi retningen på de to strenge er modsat. Og derfor så vil vores polymerase nu bevæge sig i den her retning. Og det vil sige, at i takt med, at vores helikase bevæger sig i den her retning, så får vi en masse blotlagte baser, som DNA-polymerase ikke kan røre ved. Og for at løse det problem, så sætter primase flere primerer langs replikationsskaflen, og så fylder DNA-polymerase de enkelte huller ud. De huller, der er blevet udfyldt med nye strenge, dem kalder vi for Okazaki fragments. Ved hjælp af det her, der kan vi egentlig få
skabt 2 nye strenge. Men de her 2 nye strenge, de indeholder stadig RNA-molekylerne fra vores primer. De skal udskiftes med DNA-molekyler. Og det gøres ved, at exonuklease sætter sig på vores primer og fjerner dem. Og så kommer vores DNA-polymerase og sætter nyt DNA, der hvor primerne har været. Hele processen bliver så afsluttet med, at protein kaldet ligase bevæger sig igennem strengene og forsegler strengene, og dermed er processen færdig. En lille sidste sidebemærkning. DNA-polymerase får sin energi til at lave de her nye strenge. Den får den ved at fraspalte difosfat.